Du lytter til Radio Skive. Danmarks bedste og hurtigste sagsbehandling, den finder du i Skive Kommune nu. Og nu har jeg ringet op til Peder Christian Kirkegaard, Skives borgmester. Det er jo en rigtig flot førsteplads på erhvervsklimalisten. Den er vi også rigtig glade for, for det er en af de steder, hvor vi jo har meget, meget direkte indflydelse på de rammevilkår, som vi kan tilbyde vores lokale erhvervsliv. For det med en hurtig byggesagsbehandling, hurtigt hvis det er en miljøtilladelse eller en i forhold til sygedagpenge, jamen så er det nogle af de parametre, hvor at vi kan gå ind og give en direkte service til vores virksomheder. Så derfor er det dejligt, at vi i DI's undersøgelse er kommet ud som nummer et på det her område. Men på den samlede liste, der går man ned på plads nummer 23, men det skal vi se positivt. Ja, både og, fordi det er selvfølgelig også nogle ting, hvor vi skal se, om der er nogle ting, hvor vi kan ændre og gøre tingene endnu bedre. Men man må sige, at der er to ting, der falder i øjnene, og det er, at på infrastruktur, at der er det en af de steder, hvor vi ligger helt i bund. Og det gør vi jo, fordi at infrastrukturen til Skive, den simpelthen bare ikke er god nok. Så der håber vi jo, at Folketinget, de vil hjælpe os med, at vi får en forbedret infrastruktur, når de nu påbegynder forhandlinger her efter nytår. Og hvor at vi i øjeblikket forsøger at påvirke dem så godt som muligt i, at man skal have forbedret vejstrækningen ned mod Herning, det vi kalder A34 og A26, der går over Salling, videre jo Mors og Thy op til Hanstholm. Så det er dem to veje, vi håber, at vi kan få medvind fra folketingspolitikerne om, at de bliver opdateret til det, jeg vil kalde tidssvarende niveau. Men en af de ting, der gør, at vi går ned ad listen, det er jo egentlig positivt, det er, at arbejdsløsheden den er faldet. Ja, det er så en af de andre ting, hvor vi også scorer knap så godt, som vi går tidligere år. Det er på arbejdskraft. Og der står vi nok lidt i skyggen af vores egen succes med den her måling. Fordi at det er klart, at det er en af vores udfordringer i øjeblikket. Det er at skaffe den tilstrækkelige arbejdskraft i det. At de seneste tal, som kom i går, der er vi faktisk nede på en ledighed i Skive Kommune på 2,5% landets laveste ledighed. Så det er jo rigtig dejligt, at vi er kommet så langt ned. Skyggesiden er så bare, at der er virksomheder, som de giver udtryk for i målingen her, der er svært ved at skaffe den nødvendige arbejdskraft. Men det ved jeg, det arbejder Skive Kommune så på at hjælpe dem med. Ja, som udgangspunkt så vil vi jo rigtig, rigtig gerne, at vi har en lav ledighed. Det betyder rigtig meget for mange familier, at de har sikkerhed i deres job, og at man har gode muligheder for at komme tilbage på arbejdsmarkedet. Så derfor vil vores første prioritet jo fortsat være at have så lav en ledighed som muligt. Men vi vil naturligvis også rigtig gerne hjælpe vores virksomheder med at tiltrække kvalificeret arbejdskraft. Og det kan måske en forbedret infrastruktur være med til, i det at man så ser det som en mulighed, hvis man ikke bor i Skive Kommune og kan pendle til Skive Kommune og dermed få nemmere adgang til den arbejdsplads, som der søger nye medarbejdere. Peder Christian Kirkegaard, tak fordi du er med her. Ja, selv tak.